Genitiv. Genitiv kaldes også ejefald. Det er en kasus. Man kender det for eksempel fra tysk eller fransk eller andre fremmedsprog, hvor man skal bøje nogle ord i denne kasus afhængig af ordets sætningssted. Genitiv bruges til at udtrykke et ejerforhold eller et tilhørsforhold. På engelsk sætter man altid apostrof før endelsen s for den genitiv. På engelsk kan der dog også være tale om et flertal til substantivet. Man siger for eksempel, the wounded soldiers were being treated in the camp. Dette er ikke genitiv. Man siger også, the wounded soldiers' name had not been released. Det står i genitiv, og soldiers står i singularis. Man siger også, the wounded soldiers' names has not been forgotten. Det står i genitiv, og soldiers er i pluralis. Da soldiers står i pluralis, tilføjes ikke et s, men et apostrof. Dette ser man også i skemaet her. For eksempel hedder de i fælles kasus singularis my friend og i pluralis my friends. I genitiv hedder de singularis my friend's phone og i pluralis my friend's phones. Når det kommer til proprier, altså egenavn, der slutter på s, er der frit valg, om man vil vælge at sætte apostrof eller apostrof og s. For eksempel kan Andreas name is Danish staves både med et apostrof eller et apostrof og et s. Normalt kan man uden problemer oversætte engelsk genitiv til dansk genitiv. På engelsk findes der dog en hel del faste udtryk, som ikke direkte oversat giver mening på dansk. Dette gælder for eksempel writer's block, skriveblokering, the men's room, herretoilet, og girl's name, Pina. I stedet for at udtrykke ejefald med et s, kan man danne en præpositionsforbindelse ved præpositionen of. For eksempel kan man både sige the house's roof og the roof of the house. Dette kaldes for of genitiv. Udtrykkene betyder det samme. Det første eksempel er dog mere dagligdags, hvor det andet eksempel er mere formelt. Man vælger selv det, man synes lyder bedst, dog er der nogle generelle ord, som bliver brugt med genitivs s og of genitiv. For eksempel sætter man ofte ord for personer og korte ord og vendinger i s-genitiv, hvor man sætter ord for genstande og idéer og lange ord og vendinger i of genitiv.